Hej, jeg hedder Noam, og jeg synger i Johnny Deluxe. Vi skal spille en sang, der hedder Sindssyg, som jeg glæder mig meget til at spille, fordi det er en typisk Johnny Deluxe-sang, og den er uptempo, og jeg håber bare, at jeg har luft nok til de tre minutter, den var. Temaet Sindssyg er jo et mærkeligt tema. Kan jeg allerede nu lokke ud af dig, hvilke ord sangen starter med? Mit navn er Hedda Bjørk. Jeg synger Someday, som er en super fed sang, som jeg elsker. Og det er et stor sang, ligesom mig. Så det er godt. Du siger, at du i 80'erne stod op i sofaen og sang med, når Danmark var i Grand Prix. Ja. Hvad var din favorit dengang? Min favorit var... Jeg hedder Malene Kvist, og jeg er en af dem fra Sugar Shock, der skal synge sangen Det er det. Du skal synge sangen Det er det? Ja. Hvad synes du, der er godt ved den sang? Jamen, hvad er godt ved den sang? Altså, jeg havde ikke valgt at synge, hvis jeg ikke synes, at det var det. Altså, det er lige det. Så er den sprudlende, den er fyldt af energi. Det handler om kærlighed. Det handler om... Ja, hvad handler det om det her? Jamen, det er jo kærlighed. Det er jo det, altså. Du siger, at det er Sukkerfar, der har samlet jer tre piger. Ja. Kan jeg få lukket ud af dig, hvor han bor og hvad han hedder? Mit navn er Claus Christensen. Jeg skal synge Big Bang Baby her til Melodi Grand Prix 09. Og sangen handler om kærlighed, om evolution, om at blive forelsket. En sang, der er skrevet af personerne bag Nordstrøm og en person fra det tidligere Misbehaven. Er det sådan, at du har musik derhjemme med nogle af dem? Hej, jeg hedder Marie Kamm Koppel, og jeg stiller op med sangen, der hedder Crying Out Your Name, som jeg selv har skrevet. Og det er en soul gospel-agtig stor ballade, som jeg glæder mig rigtig meget til at synge. Med den sang, der skriver dig ind i Grand Prix-historie, ind i en meget lang historie, hvilken af de danske sange indtil videre holder du selv mest af? Hej, jeg hedder Christina Unhjem, og jeg skal delta i Dansk Melodi Grand Prix med sangen Underneath My Skin. Den sangen har jeg valgt at synge, fordi den handler lidt om, hvad jeg har oplevet det sidste året, så det vil jeg gerne dele med dansk. Du kommer fra Norge, men har boet i Danmark i en del år. Hvem vil du allerhelst vinde det internationale Melodi Grand Prix for? Trine Jepsen. Jeg er 31 år, og jeg skal synge et nummer, der hedder I'll Never Fall In Love Again. Det er skrevet af tre svenskere, og så har du måske allerede gættet, at der er rigtig godt gang i den. Det er sådan en klassisk Grand Prix, når jeg i hvert fald synes, at det er allerbedst med storladen omkvæde og gang i den og optempo. Og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at stå på scenen den 31. her og give den fuld gas. For 10 år siden, der vandt du det danske Grand Prix, og der kom du ind i sidste øjeblik som duetpartner til Michael Tessel. Tror du, at det var en fordel for sangen både i Danmark og internationalt?